Nu skal vi ud på en lang rejse. Vi har forskellige destinationer. Den første destination og vigtigste i dag, det er vores kulturminister, som er kommet. Og det er første gang, at Ane Halsbo Jørgensen besøger os på det bibliotekspolitiske topmøde, og det er vi rigtig glade for. Vi har jo stillet dig nogle spørgsmål i forhold til det her med, hvad er bibliotekerne i en national kontekst og den nationale kulturpolitik. Men det kommer vi tilbage til. Vi har nemlig bedt endnu en gæst, og det er Lisbeth Knudsen fra mandag morgen, strategidirektøren, om at komme og tage en samtale, sådan så at vi får løftet den lidt væk fra min navle og vores fælleshed, som vi jo opnår i at være i det samme rum i nogle dage. Så det glæder vi os til. Men Ane, vi har specielt glædet os til, at du skulle komme. Og du var også så heldig at lige stå ind i Gry derude. Så det her med, hvad er det nu, kvinder, de kan med historien, og du er en af de vigtige kvinder. Værsgo, kom herop, og scenen er din. Tak for det. Tusind tak, og god morgen. Mig må man også godt korrigere ved at råbe lidt af, hvis I skulle få lyst til det. Jeg har glædet mig rigtig meget til at skulle starte dagen sammen med jer. Det har jeg gjort, fordi jeg elsker bøger. Jeg er selv formet, vil jeg sige, delvist på Fjerslev Kommunebibliotek en tre kvarters tid herfra. Og så kan jeg se, hvad det er, det betyder, at man har litteraturen i sit liv. Jeg ved, at jeg nu foregriber jeres program en lille smule, fordi I senere i dag får fint besøg af faren til læse Padden Pede. Men jeg vil alligevel tillade mig også lige at have Pede med på scenen her hos mig. Fordi udover at det er en af mine ungers yndlingsbøger lige i øjeblikket, så rummer den her fortælling også noget ganske fint, nærmest grundlæggende DNA omkring både hvad litteraturen kan, og hvad biblioteker kan. Og jeg hører jo til dem, der er kæmpestor tilhænger af biblioteksloven helt tilbage fra for 100 år siden, som nu vi er i Gry Jeksens univers, kan se, at det Nina Bang, som den første kvindelige danske minister, blandt andet for bibliotekerne, jo gjorde med at videreføre biblioteksloven, med at sige, at det her, det skal være noget, der er for os alle sammen. Og at vi kan ikke nøjes med at give uddannelse. Vi skal også sørge for en bredere dannelse. Og vi kan ikke nøjes med, hvis vi vil skabe hele mennesker, også for arbejderklassens børn, så at give dem skolegang. De bliver nødt til også at få det bredere perspektiv, og derfor skal vi have biblioteker, der insisterer på, at den her verden kan være der åben, tilgængelig, gratis for os alle sammen, uanset hvilket hjem vi kommer af. Og der har I jo noget fuldstændig afgørende mellem hænderne. Men det, der i virkeligheden sker med læsepadden Pede, for de af jer, der ikke kender den, er, at den her lille skildpadde, han bliver slæbt med på biblioteket af sine venner. Det gider han virkelig ikke. Han sover hele vejen derhen. Han keder sig. Og så ender det af nogle omveje med, at de faktisk går fra ham, og han bliver efterladt på det her bibliotek. Og han har ingen idé om, hvad bøger de kan. Men han ved, at han føler sig ensom. Og i den allermest ensomme stund, så går det op for ham, at der er et univers inde i de her bøger. Oven i købet opdager han, at der er en bog, hvor der er en anden skildpadde. Og det vil sige, i den allermest ensomme stund for den her skildpadde, eller det her barn, så spejles der noget i litteraturen for ham. Og da det først sker, så kan han slet ikke stoppe med at læse igen. Og da det så oven i købet går op for ham, at de her bøger, det er nogen, man må låne med hjem gratis, så fylder han hele trækvognen og slæber dem med hjem. Og jeg tror ikke nogensinde, det bliver det samme for læsepadden Pede. Jeg synes, der er noget grundlæggende fortælling i to dele i det.
For det første, hvad er det, litteraturen kan? Hvad er det, det betyder, at vi får den ind fra barns ben? Hvad er det, det betyder, at uanset hvilket barn man er, så kan man gå ind ad døren på det lokale bibliotek og møde en bibliotekar, der faktisk åbner den her verden? At man kan faktisk... Jeg kan sige til min søn, jamen altså, hvis du gerne vil læse et eller andet om Liverpool, fordi det har du fundet ud af, at du et eller andet med fodbold, eller dinosaurer, eller noget med rummet, så kan man faktisk bare gå hen til den der voksen og sige, hvor har du bøgerne om rummet? Og så er de bare lige der. Og der er sådan en, der er sådan et forbindelsesled, selv hvis man ikke lige har en mor og far, der kan. Der er også noget grundlæggende på spil i at have litteraturen grundlagt i sit liv fra barns ben. Jeg tror, der gør en afgørende forskel i ungdomsårene. Jeg hørte selv til dem, der i de der teenageår, hvor man famler efter, hvem er jeg, og er der overhovedet nogen, der kan lide mig, og jeg ser hverken rigtig ud, eller er jeg rigtig, og er jeg overhovedet en del af fællesskabet, og hvorfor er det hele så svært og ensomt, og hvad skal jeg overhovedet? Der fandt jeg Tine Bryld og Liv og Alexander-trilogien nede på Fjerslev Bibliotek. Det var godt nok rimelig fantastisk at se, at hende der Liv, hun jo faktisk havde haft det på præcis samme måde som mig, og famlede løs, og havde sådan, og hvem er jeg, og er der overhovedet nogen, der kan lide mig, og sådan noget, og tænker, okay, med et bliver alting jo mindre ensomt, når man kan det i litteraturen. Senere, faktisk lige når vi er færdige, Lisbeth og jeg med samtalen om lidt, så skal jeg desværre drøne ud af døren, men helt desværre er det ikke, fordi det er for at drøne videre til en folkeskole, eller en skole her i Aalborg, Klostermarkskolen, sammen med de to kvinder, der er bag ungdomsbogen Bjørnen. Og hvis I ikke kender den, så vil jeg også slå et varmt slag for den. Den vandt Kulturministeriets bogpris i år, og både for tegninger og for indhold, eller for illustrationer og for indhold. Og den handler om, at man som ung skal turde sætte grænser, og det er okay at sætte grænser, men den giver også et spejl på, hvad det er, der sker i en digital tid, hvis man ikke lige formår at sætte de der grænser. Både når alkoholen træder ind, men også når der er kamera over det hele. Og det er også noget af det, den der digitale dannelse, vi også skal tale om senere, som også er så vigtig i dag. Men den bog deler vi simpelthen ud i et helt klassesæt. Og jeg håber, at den også vil betyde, at der er noget af det skyld og skam, der kan være med det at være ung og havne i nogle af de der situationer, som også bliver pillet af. Men hvis man ikke får grundlagt det at læse, så er der også længere hen til det i de der svære ungdomsår i forhold til at finde ind i et univers, hvor nogen har tænkt nogle af de samme tanker som en selv før. Så en ting er, at Pede der, han finder bøgerne i en ensom stund, men han finder dem jo så også på biblioteket. Og hvis jeg sådan skal tillade mig at tage den her læsepæren Pede-historie og få lidt ud i virkelighedens verden, så for mig, så er den der trækvogn, hvor Pede han overhovedet ikke gider biblioteket, alle de andre glæder sig helt vildt, fordi han ikke ved, hvad bøger kan, og fordi han ikke ved, hvad et bibliotek er. Det har vi jo også derude. Ægte. Børn, der ikke kommer der. Børn, der ikke bliver læst højt for. Børn, der ikke oplever en bogreol derhjemme. Børn måske med forældre, der ikke engang kan læse højt. Fordi vi stadig har utrolig mange voksne i det her land, som er ordblinde eller som har svært ved både tal og bogstaver. Der spiller bibliotekerne, og de er der har det mellem hænderne til daglig godt nok også en stor rolle. Men vi er jo stadig ikke i mål med, at det faktisk bliver et sted, hvor alle børn kommer. Jeg har en del i min vennekreds, som kommer fra lidt bøvlet hjem, hvor det ikke altid var så rart at være hjemme, og som har nogle fortællinger om, at det var folkebiblioteket, de søgte ned på. De fortællinger holder jeg utrolig meget af, men jeg tror, vi kunne få endnu flere af dem, hvis vi i fællesskab gjorde endnu mere for, at bibliotekerne og bøgerne og litteraturen blev for alle. Og der er jeg jo så meget, meget glad for, at vi tilbage for 100 år siden fik etableret en bibliotekslov, der faktisk insisterede på, at den her dannelse, at det her litteratur, at det her rum bliver noget for alle. At det ikke afhænger af, hvad dine forældre kan, eller hvad dine forældre har af penge, eller om du selv lige har der på det mange,
et sted. Så den ulighed, som bibliotekaren kan være med til at mindske, skal vi også, der nu ved jeg, der sidder politikere, også her i lokalet, der er simpelthen også en insisterende, altså en opgave i at insistere på, at den fri og lige adgang til litteraturen og til biblioteket som rum, også skal være der i fremtiden, og ånden i den bibliotekslov. Og synet på det dannelse, som er helt tilbage fra Nina Bang, som minister under Stauning-regeringen og helt op til i dag, at det bliver vi nødt til at insistere på stadigvæk. Og det skal vi på bibliotekerne, men lige i øjeblikket er der også et initiativ, der hedder Bogglad. Og jeg ved, at flere af jer har haft fingrene i ansøgningerne til at få de her bøger ud. Det ved jeg, fordi jeg kan se, at det er spredt ud over hele landet og kommer næsten 100.000 børn til gode. Og det ved jeg, det ville ikke være sket, hvis ikke flere af jer havde bidraget til faktisk at få det spredt. Men tænk, at tusindvis af bøger, nye bøger, er på vej til knap 100.000 børn landet over, fordi vi insisterer på, at der også i daginstitutionerne skal være bøger, der er spændende og nye og tilgængelige, uanset hvor man kommer. Så det også der kan blive læst højt for os alle sammen. Og det fører mig i virkeligheden hen til min sidste pointe, fordi for mig er biblioteket alt det en ramme for et sted, man kan møde litteraturen, uanset hvem man er og hvad man kommer af. Men det er også et grundlæggende samlingspunkt. Det er et grundlæggende rum for dannelse, for demokratisk dialog, for oplysning. Og når jeg kigger over, hvad I skaber i bibliotekernes rum landet over, så er det jo hver eneste dag noget, I beviser. Uanset om det er, at man skal søge ny viden, og man skal søge væk i et fantasy-univers, fordi man har brug for litteraturen til at komme væk fra dagligdagen. Om det er at finde en bog, så man bliver mindre ensom, eller bare søger ind i litteraturens fantastiske verden. Men altså, hvis jeg sådan skal spole tilbage i forhold til, at ja, det var på Fjerslev Bibliotek, jeg fandt Liv og Alexander, skrevet af Tine Bryl, så jeg ikke kun havde hende i radioen søndag aften, men faktisk også havde hende som ungdomslitteratur. Men det var jo også på Fjerslev Bibliotek, at jeg måske med tvivlsom succes, i hvert fald sammenlignet med ensemblet her, sang Living on a Jetplane på vegne af den lokale musikskole, fordi det var også der, man gjorde det på biblioteket. Og da jeg udgav min bog for 3-4 år siden, var det også på Fjerslev Bibliotek, jeg holdt mit første foredrag om lige præcis den. Så der er jo utrolig mange tråde, der bliver knyttet hos jer. Og så bare en ekstra tak i de her uger og måneder, hvor vi jo også får rigtig mange til vores land fra Ukraine. Tak, fordi I også faciliterer ikke bare, at de unger, der nu er revet op med rode, har børnelitteratur på ukrainsk tilgængeligt for dem, men også, at der er undervisning, at der er samlingspunkter, at der er fællesskaber at finde, og hvad der så i øvrigt er brug for, er 117 ting, når man kommer som flygtning. I så store strømme, som ukrainerne gør lige nu, at de også skaber en ramme og spiller jer relevante der. Det er alt sammen med til at definere jer som Danmarks største kulturinstitution, men jo også en grundlæggende del af den almene dannelse i vores land, og dermed også en ret vigtig demokratisk kraft. Så tusind tak for det, I gør, og tusind tak, fordi jeg måtte være med til at åbne dagen i dag.